jeg synes, at video. Yeah. Selvfølgelig ikke nok. Jeg tror, det er en Samsung. Og vi kan tage det som meget. Nu kommer Oliver, han siger bare, oh my god, jeg skal også lige have noget galt smut ved dig, Oliver, det er vores, synes jeg. Okay. Jeg ser sådan lige smaske, jamen, at Thea sidder i min mund, er det så følelseslæg, og alt det. Guf, namme, nam. Namme, nam. Du er sød. Namme, nam. Åh ja, tag det kokos. Ej, det er nu her. Ej, hvor sød eller hvad? Nu, hvor de noodles. Hvor de noodles. Yay, så sød. Nu sætter han så op på Luna. Ej, vil du ikke være sød eller hvad? Okay. Celia til at spise. Hjalte. Ja. Se. Hvad se? Ikke gør det der, Dalia. Du ved godt det der budding med det der plastik, det med æblesmag. Hvor ellers var det gulerod. Det der deroppe, der hænger der. Det var Karen, der havde købt det med. Det der bid deroppe, det der plastik. Det er mest de